Hej, hej. Det er Charlotte K. her, og jeg tuner ind her live på min Facebook-side i dag, fordi jeg gerne vil dele et lille tip med dig. Og nogle gange, så har vi jo noget strik. Nu skal jeg lige have min label af her, så jeg ved, hvad jeg har med at gøre. Hvor at det ligesom skal være omvendt glat, hvor vrangsiden, den skal vende frem. Det her, det er en strikkeprøve, som jeg har strikket i noget garn for at finde ud af strikkefastheden. Og det er det, det skal handle om næste gang, jeg går live. Så de her strikkeprøver her, dem kommer til at se igen. Men når man nu gerne vil have, at vrangsiden skal være retsiden, så skal man jo hæfte ender her i det her glatte her. Og hvordan gør man det allerpænest? Det er det, det skal handle om i dag. Så det, der sker lige om lidt, det er, at jeg lige vender kameraet og tager dig med herned, så du kan få et kig på, hvordan jeg gør. Men inden jeg vender, så vil jeg lige sige, at hvis du ikke allerede kender mig, så hedder jeg Charlotte K. Jeg er strikdesigner og underviser i strik. Og noget af det, der betyder rigtig meget for mig i min virksomhed, der jo handler om at undervise i strik, og det er jo strikopskrifter og skrive bøger, det er at gøre alle jer strikkere, der sidder derude, til meget bedre strikker, men også strikkere, der har en god selvværds og en selvværdsfølelse i forhold til det, I laver. Altså, hvordan I kan få det bedst muligt med jer selv i forhold til jeres strik. Og jeg har jo ikke altid været så selvsikker på min strik, som jeg er nu. Og det er jo kun blevet ved, at jeg har øvet mig rigtig meget. Og jeg har taget rigtig mange kurser, og jeg har taget imod rigtig mange gode råd. Jeg har skam også fået nogle ordentlige slag med på vejen. Fordi når man, som jeg, jeg gik jo i gang med at lave strikdesign ret hurtigt efter, at jeg flyttede til København. Og før jeg flyttede til København, der strikkede jeg derhjemme. Jeg strikkede sådan ret meget i det skjulte. Der var ikke så mange, der vidste, jeg strikkede. Og jeg strikkede mest bare sådan trekants tørklæder, halserklæder, huer og strømper. Det var lidt ligesom det, jeg holdt mig til sådan det sikre. Og så flyttede jeg til København, og så sprang jeg ud i at strikke en hel masse, fordi det fede, det var jo, at alle strikkede i København. Det er altså way back. Det er gamle dage. Og jeg gik også ret hurtigt i gang med at skrive opskrifter. Og noget af det, jeg ikke havde de helt store færdigheder i, det var altså det her med montering og hæfte enderne pænt og alt det der. Og jeg glemmer aldrig en af de første, hints, jeg ligesom fik fra en af mine samarbejdspartnere. Det var Nana, der har Filgulana-strik. Jeg var på messe sammen med hende, for jeg havde udgivet en bog, Krydret strik, min første bog. Og så viser Nana mig noget i noget strik, hun har. Og Nana, hun er meget pædagogisk og venlig på den måde, hun kunne nok aldrig drømme om at sige, det du har lavet der, det er sgu ikke særlig godt, det skal du lige gøre om. Men det hun så ligesom gjorde, det var, at hun viste mig noget, hun havde lavet, som der godt kunne være lavet bedre. Og der gik et stykke tid, inden jeg ligesom fattede hinten, at det var også noget af det, hun henvendte sig til i forhold til mig. Det var nemlig det med at hæfte ender, for jeg hæftede ender ret kluntet. Så nu vil jeg lige sige velkommen til nogle af dem, der ser med live her. Det er Dorte og Annette og Marianne. Hun siger, jeg var på Tisvilde Højskole for et par år siden og har haft glæden af din input siden. Tak, Marianne. Ja, det er ved at være mange år siden. Jeg glæder mig til at blive inviteret på Tisvilde igen en gang. Så kan det jo være, at vi ses. Så, men i forhold til det der med at hæfte ender, så kan jeg huske, en af de første, jeg så over skuldrene i forhold til at hæfte ender, det var strikdesigneren Rakel Søgaard. Fordi at hende og jeg, vi sad i et netværk sammen, det gør vi stadigvæk, vi sad de danske strikdesignere sammen, men vi sad i et andet netværk sammen af københavnske strikdesignere. Og så sad jeg sådan lige og lurede lidt af, hvordan hun gjorde. Fordi at jeg var måske sådan lidt for flov til at sige, at jeg faktisk ikke havde lært at hæfte enderne pænt, og jeg ikke vidste, hvor jeg skulle søge min viden hen. Og derfor så er det, at jeg deler rigtig meget ud af min viden om, hvordan man hæfter ender pænt, fordi det er faktisk noget af det allervigtigste. Udover selvfølgelig at kunne strikke pænt og sy sammen og alt det der. Men så noget af det andet, der er rigtig vigtigt, det er altså det der med at hæfte ender. Og nu vil jeg vise jer en af måderne, man kan hæfte på. Så kom med her, så får vi vendt om. Og i dag der er I kommet med ind på mit kontor. Og ja, jeg har lige lidt rod heroppe over mit skab, men hvem har ikke det? Så. Vi er jo strikkere. Og der er jo næsten ikke plads til alt det, vi har. Ja, jeg siger vi, for jeg ved, at der er rigtig mange andre, der er i samme båd. Sådan. Skal jeg vente om. Og jeg har jo fået
en lidt tungere telefon, så jeg skal altid lige justere lidt her, sådan så den ikke tipper. Der kan I se, der var den lige ved det. Sådan der. Min lille tripod kan næsten ikke bære det, og så skal jeg ud over kommentarfeltet. Ja, nej Marianne, jeg var ikke gravid der endnu. Det var jeg ikke på Tisvilde. Så, ja, jo, det var jeg da. Det var jeg da. Det var lige præcis der, hvor, ja, der var jeg lige blevet gravid, det er rigtigt. Det jeg gør, det er, at jeg har garnet ude på min vrangside, der jo er det glatte her, fordi at retsiden skulle være det her omvendte glat. Og nu vil jeg sige noget her. Strik aldrig hen over en knude i garnet, og så har jeg gjort det selv alligevel. Og den eneste grund til, at jeg gjorde det, det er fordi, det er en strikkeprøve, som jeg dybest set kun skulle bruge til at måle strikkefasthed på. Og så kom jeg i tanke om, for jeg havde her, hvor garnet drillede helt vildt, at så ville jeg også lige vise, hvordan at man kunne hæfte ender i omvendt glat. Så jeg troede lige. Sådan der. Godt. Og se så her. Når man skal hæfte ender her i omvendt glat, så er det rigtig smart, at man bare gør, og bare siger jeg, gør sådan, at man stikker ned mellem trådene her, og så stikker jeg ind her. Jeg stikker altså ikke under, men jeg stikker imellem. Jeg syr ligesom igennem de her tråde, der ligger her. Nu syr jeg lige igennem en gang, fordi så prøver jeg lige at se, om jeg kan komme lidt tættere på. Se her. Og jeg kommer til at skubbe til jer, det er jeg ked af. Kan I se, hvad jeg laver? Sådan der. Så det er altså ikke ind under, sådan, så man har sådan en tyk tråd med, men igennem den her tråd her. Og man skal altså hæfte på den her måde her, når man hæfter. Så skal man hæfte en 17-18 masker op. Og den her hæftning her, den har altså også god andre steder. I kender godt, man har måske strikket noget, der er syet sammen, hvor man er nødt til at hæfte på glatsiden. Prøv lige at se, om det hjælper, hvis jeg strækker det lidt ud her. Så kan man også hæfte på den her måde, for det bliver faktisk ikke at se. Se her, jeg stikker ind imellem trådene her. Og jeg skal lige op over kommentarerne, kan jeg se. Sådan der. Og sådan der. Nu hæfter jeg ikke min længere, fordi min er bare en strikkeprøve. Det jeg så gør nu her, det er, at jeg lige hiver en gang her i det. Sådan der. Se. Nu har vi den her fra retsiden. Der kan den faktisk heller ikke rigtig ses. Der er den også usynlig. Og det jeg gør, det er, at jeg klipper. Jeg lægger lige min lange finger til, og sætter min tommelfinger på, og så klipper jeg. Og så er der nogen, der vil sige, den der lange ende der, skal den hænge der? Den lange ende her, den skal hænge ud på vrangsiden, ja. Og så funser jeg den lige her med en nål, og det gør jeg for, at når der er bevægelse på og sådan noget, hvis det nu er en sweater, at det så ikke popper ud på retsiden. Og prøv nu at se herom. På vrangsiden her. Den kan ses en lille smule, men dybest set ikke. Sådan der. Og hvis man nu her, der er jeg ret tæt på, så kan I sagtens se den, og jeg har også en knude herover. Det var den knude, jeg snakkede om før. Sådan. Det er altså en ret fin måde at få hæftet enden på her. Man kan også gøre noget andet. Så nu vil jeg vise jer en metode mere. Det der, det var den nemme metode. Nu vil jeg vise jer en, der er lidt mere vanskelig. Og nu skal jeg lige se her. Jeg skal sørge for, at jeg lige kommer lidt ved siden af her. Så det jeg gør nu her, det er, at jeg lige stikker op her og følger masken rundt. Jeg er kommet ud her under en maske, og så følger jeg lige masken rundt her. Sådan der. Og så går jeg ned igen her. Og går. Og det her, det er maskesting, og det kan være sådan lidt svært, fordi nu må jeg ikke stikke i og komme om på vrangsiden, for så kan det jo se. Så derfor så stikker jeg ligesom ind imellem trådene her på retsiden, eller på min vrangside, på min glatside, og kommer op her. Jeg skal komme op herinde midt i en maske.
Og en maske, nu tegner jeg lige en maske for jer her. En maske, det er, den går her, det her, så går den rundt herinde bagved, og kommer ned igen her. Det er en maske. Det, der ligger herover, det er det, man kalder mellem maskerne. Så nu gør jeg lige, nu kommer jeg op her. Jeg er kommet ud her. Her der har vi benene på den næste maske. Og masken den går ligesom rundt, så jeg strikker ind her. Og jeg går ikke hele vejen under, jeg går bare lige ind igennem trådene. Og ind igennem trådene her. Måske lige lidt mere, sådan, så man, jeg skal være sikker på, at trådene heller ikke knækker jo. Men jeg er altså ikke under, men jeg er ind igennem trådene. Og så går jeg ind, og så skal jeg hernede, hvor jeg kom ud før, det var jo her. Der skal jeg igen ind her og sy igennem det næste ben. Og igennem det næste ben, og så kommer jeg ud herover ved den næste maske. Og det kan være sådan lidt det der med, når man syr ovenpå, fordi maskesting, når man broderer med maskesting, så syr man ligesom igennem det hele. Og Anna, du spørger, om jeg gør sådan, fordi det skal være pænt på begge sider. Nej, jeg gør sådan her, fordi at jeg gerne vil have, at vrangsiden heromme er min ret side. Så jeg viser, hvordan man hæfter enderne heromme på den side, hvor det er glat. Så det er simpelthen derfor, så vrangsiden er blevet min ret side, og det her, det er nu min vrangside. Så stikker jeg ind igen her. Sådan der. Og jeg er jo venstrehåndet, hvis man skulle være i tvivl. Og så kører jeg ned her. Syp. Syp. Og kører ind under her. Og så lige om lidt, så vender jeg det lige om. Så kan I lige se. Og med maskesting her, der behøver man ikke at hæfte helt lige så meget, som man gør med de andre. Her, der vil jeg bare hæfte altså 7 masker hen. Fordi man får syet lidt ind i det hele ret mange gange. Sådan der. Og så skulle jeg lige herned og ude. Så det kommer jeg lige her. Sådan. Så nu lad os bare sige, at det her det var det, der var færdigt. Sådan der. Og igen, så gør jeg det med, at jeg klipper. Fordi ja, normalvis, så hæfter jeg også på vrangsiden og med maskesting. Og det har jeg masser af videoer med. Også her på min Facebook-side her. Så. Ja, men det var simpelthen, Anna, det er begge de her teknikker her, de er til, hvis vrangsiden her er ens retside. Og der kan man se, at den nemme her, den bliver sådan let at se. Og hvis du har den på som en sweater, og du er helt tilbage her, så er den ikke helt så tydelig. Men den bliver let at se, og man kan lægge den meget længere herom. Jeg fik måske syet lidt for meget igennem benene, og skulle have været en lille smule mindre igennem benene. Og den anden her, maskestingene, som der er min foretrukne. Det er den her nede. Det er min foretrukne. Den er lidt sværere, men det er min foretrukne. For prøv at se her, når jeg vender. Den er syet på det stykke her. Herhen. Og prøv at se. Den kan slet ikke ses. Hvor den her op, den kunne ses en lille smule. Og man kan også se her, når jeg kommer helt tæt på, at jeg har været for tæt på tråden her. Men den kan sagtens bruges. Altså, jeg synes ikke, at det er sådan, at den ikke kan bruges ved det her. Det er, fordi vi er tætte på. Man skal altid lade sit strik komme lidt væk fra sig, når man kigger på det. Sådan der. Og det her om, det var jo som en vrangside nu. Sådan. Så det var altså lidt om at hæfte enderne her, hvis det var, at man skulle hæfte i omvendt glat. Sådan. Det var lidt om det. Og det var alt, hvad jeg havde for i dag. Jeg går live 2 gange mere i den her uge her. Og når vi når til sidst på ugen, så har jeg en lille overraskelse. Så det kan være en god idé lige at tjekke ind her på min Facebook-side i ny og næ her i løbet af ugen, for at se, hvad det er, jeg har af overraskelse til jer. Så jeg vil slutte af for nu. Ha' det rigtig godt. Vi strikkes ved. Hej hej.